ومعون غلط. معون هنا مش غلط. Fedt, fordi så får man den der fællesopbakning der. Ja. Vi er på vej hen til træning. Vores anden træning og sidste træning inden konkurrence. Og så skal vi have taget fotos senere. Gør alt din kropsvægt ned i min balle, det kan jeg mærke. Hey Jed, how are you? Okay. You're good? Yep. Hey Jed, how are you? Yep. I'm fine. Er du tilfreds med dagens træning? Ja. Yeah. Er du også det? Vi har Kina i double mini. New. Hej Ida. Hvad skal vi ud og opleve nu her? Jamen, vinterjakken er kommet på, og vi skal ud og se vinterpaladset. Jeg har lige været inde og hæve penge. Jeg har hævet 5.000. Og med russiske penge, der flytter man bare nullet. Kom ad. Hvad glæder du dig til at se ved den her gåtur, Elias? Jamen, jeg glæder mig til at se lidt mere om det, vi havde tænkt Rusland var. Lige nu der går vi i en flot park, og det var ikke helt det, vi havde forventet. Så måske der kommer lidt mere, ja det ved jeg ikke, lidt mere slummert kvarter, hvis vi kommer ind i nogle af de små gader. Det er noget med, at den kuppel, der er oppe på den bygning der, at de skulle bruge så meget guld til at lave den, at hele byen i sin tid måtte det, man kalder spyt i kassen for at hjælpe til med det. Alle skulle simpelthen aflevere deres guld for at lave den kuppel der. Det er derfor, at priserne de er utroligt lave. Vi har været nede og spise på sådan en lille fin restaurant. Det er sindssygt lækkert. Nu skal vi over, og så skal vi se Vinterpaladset, ja. Vi har fundet det, Vinterpaladset. Vi er lidt længe efter det. Det er ret godt gemt væk her i St. Petersborg, men de kunne ikke gemme det for os længere. Nu er vi her. Det er kraftigt flot.